Overblik giver ro. Definitionen på et overblik, det er de steder, du skal kigge hen for at finde ud af, hvad du skal lave. Vi kan have vores overblik flere steder. Det kan for eksempel være på opslagstavlen, i tasken, i notesblokken eller to-do-listen, som ligger på vores skrivebord, de gule post-its, telefonen, de ting, du render rundt med op i hovedet og skal huske, skrivebordet, reolen og i indbakken. Mange de har deres overblik i indbakken, hvor de markerer deres mails som ulæste med flag eller lader dem ligge i indbakken, fordi så husker de sig selv på, hvad de skal lave og hvad de ikke er færdige med. Som udgangspunkt så har vi 4-5 bolde, vi kan jonglere rundt med i vores hoved på samme tid. Og lige så snart vi overskrider den grænse, så begynder det at gå ud over vores overblik. Derfor anbefaler vi, at du samler dine arbejdsopgaver i kalender og opgaver. I det system, vi har til rådighed, hvor vi også håndterer vores e-mails. Det kan være Outlook, det kan være Lotus Notes, det kan være Gmail. Men den generelle anbefaling, den er, saml dit overblik et sted.